et besøg af både pantefoged og låsesmed. En præst fra frikirken i Løkken har skabt stort postyr, fordi han har hængt en nisse op uden for kirken. Det er ikke nissen i sig selv, der er problemet. Det er den måde, den hænger på. Der sker ikke meget i Løkken om vinteren, men her i december er byen som så mange andre steder pyntet med nisser. Jeg synes, de hører julen til. Men det gør præsten ved frikirken ikke. Han har den opfattelse, at nisser er dæmoner. Derfor har han i bogstaveligste forstand hængt en nisse uden for sin kirke. Så står der vores troens bekendelse, at vi skal forsage djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Og det er det, jeg gør fysisk her. Men en nisse i en galge passer ikke folk i Løkken. Det er jo hvor nærmest er sådan noget for os alle sammen. At sådan en klap her hænger, den bare hænger op. Det er sådan lidt en provokation. Hvordan? For det er der ikke mange, der synes, at der er nogle dæmoner i sådan en nisse. Præsten har før talt imod nisser og har ligefrem startet en bevægelse mod de små væsner. Men en hængt nisse er for meget. Jeg er ret chokeret over, at de har sat den op. Hvad er det, der chokerer dig? Jamen, at de kan finde på at gøre sådan noget. Også hvis der er små børn, der ser den. Men han skal jo ikke hænge sådan noget op til for at skræmme både børn og sager. Vores kultur er jo med nisser i julemåneden og til jul. Og han må også have hans holdninger. Han behøver jo ikke at demonstrere på den måde. I middags var nissen så væk, og det var ikke præsten, der havde fjernet den. Hvor er den henne nu? Jamen, det ved jeg sgu ikke. Den kan ligge alle vejen. Altså i Løkken, der siger man jo ikke, hvis der er nogen af de lokale, der er pillet ned, så siger man jo ikke noget om det. Er det ikke jeg, der tager den? Nej, jeg er uskyldig. Men vi har faktisk fundet nissetyven, så nu siger jeg god aften til dig, Martin Svendsen, og også god aften til dig, Jon Knudsen, præsten, der hader nisser. God aften. Martin Svendsen, hvorfor har du stjålet Jon Knudsens nisse? Først og fremmest vil jeg sige, at jeg har ikke stjålet Jons nisse, jeg har lånt den, som jeg også fortalte hans kone tidligere i dag. Så meningen er, at han får den igen efter jul. Men hvorfor har du så lånt nissen? Det har jeg, fordi jeg synes, det er forkert, og Jon han hænger en nisse op i en galge. Og jeg synes, det er forkert, for jeg kan mærke på mit eget barn, og jeg kan også mærke på de andre unge, jeg var sammen med i går, som gik forbi, at det er noget, der berørt ungeren, og så er det så også dermed forkert, når vores børn de bliver ked af. Så børnene bliver simpelthen skræmt fra hvid og sands, Jon Knudsen. Er det ikke for groft sådan at klynge en nisse op i et randersræb? Du skræmmer jo børnene. Ja, det kan godt ske, at der er nogen, der føler sig skræmt. Men der er et alvorligt budskab. Det er, at nisser historisk set og kirkeligt set er en dæmon. Og jeg synes, at det er skræmmende, at børnene bliver udsat for nisser i hele den danske jul, uden at der er nogen, der advarer om det, og så siger, at det kan få følger for de hjem, som har opstillet nisser. Så du mener altså, at nisser faktisk er ondsindede? Altså, nisser er, ja, det er ikke noget, jeg mener, det er noget, der historisk set er bevist, at nisser er en husånd, at nisser er en husdæmon. Men nu hører vi så, Martin Svendsen, at de her nisser, de er farlige. Det må Jon Knudsen vel egentlig godt mene. Det må han. Det er ikke noget, jeg går mere ind for en ytringsfriheden her i Danmark. Det, jeg går ind for, det er, når vi begynder at skræmme de uskyldige, og tager dem som gidsler i en sag mellem nogle voksne mennesker, som åbenbart har nogle rabiate synspunkter på, hvordan vi skal forholde os i forhold til hinanden. Jon Knudsen, set udefra, så kan man jo godt synes, at det her det virker en smule humoristisk. Helt ærligt, der er jo tale om et tøjdyr. Ja, og jeg synes også, at det er utroligt, at sinden er kommet så meget i kog, og det synes jeg netop er et udtryk for, at den åndelige virkelighed bag nissens selve figuren næsten. Det er jo ikke selve figuren, den onde ånd er i. Den onde ånd vil gerne tilbydes ved en figur. Og det er jo derfor, at der sindet kommer i kogen. Det er netop fordi, at den næsten findes, fordi at de onde ånder findes. Men er altså ikke godt nu, kan man sige. Nu er du sådan set kommet af med den her frygtelige nisse. Ja, altså næsten skal jeg forsage, så der var et skilt omkring halsen på den, hvor der stod starten af trosbekendelsen. Vi forsager djævlen. Og det er alle kristens pligt, og derfor så er det også vigtigt, at Martin, at du får skaffet dig af med den her nisse. At du må ikke gemme den derhjemme, den skal destrueres. Martin Svendsen. Nej, det vil jeg ikke. For jeg kan fortælle dig sådan, at vi ikke er i tvivl om, hvad der er sket med nissen. At nissen har det godt, og det kan jeg også fortælle til børn, at den sidder oppe på loftet lige nu
har fået sig en skål risengrød og har fået varme fødder igen og er glad. Og når julen er over, Jon, så får du din nisse igen, og det er en glad nisse, så at dine børn de også kan blive glade igen. Ja, nu får du altså nissen igen, Jon Knudsen, hører vi. Jeg vil godt lige afslutningsvis spørge dig. Altså mange børn og voksne finder jo glæde ved det her med nisser. Jeg stiller også noget risengrød frem til nissen derhjemme, og den er spist morgenen efter. Jeg ved ikke, hvem der spiser det, og min søn han får en gave. Alt er godt. Helt ærligt, skal man ikke have lov til bare at have det sjovt og more sig i fred? Jo, det er den enkeltes ret at gøre, som man vil. Men det vi mangler, det er kirkens røst, hvor kirken fortæller, hvad nisser egentlig er. Det jeg synes, det er, at den danske befolkning er blevet holdt som gidsler. Og derfor så tror man, at det er et venligt væsen, men i virkeligheden så skyldes meget af den ulykke, vi har i december måned, det skyldes den nissedyrkning og den augustdyrkelse, som vi har i vores land. Jeg kan se, Martin Svendsen, du er ikke helt enig, men det bliver det sidste ord. Tak, fordi I begge to var med, og glædelig jul. Michael Jernvig, en fredelig vejrudsigt, håber jeg.